Hej! Venner. Og velkommen til Call of Duty Black Ops 3, der Eisen Drache! Prøv at høre det. Han er bare klar. Han er bare klar på at hjælpe. Du er sådan en verdensmand, Jeg er ikke? klar. Har du brug for hjælp? Jeg har den her barriere her bagved. Ej! Forstå, jeg tager mig. Jeg overlevede. Ja, de må ikke røre mig. Sådan der. Du har nok. Ja, der er stadig en, der ikke har nok, Andreas. Du har ikke råd. Det koster 15. Jeg ved ikke, om du kan tælle. Et skud mere. Jeg har et skud mere end mig. Jeg laver ormen dag. Fuck. Hvad laver I? Nej, bare Magic Mike her. Jeg afkoder en cypher. Jo her. Jeg sætter mig her. Så må du strippe for mig. Det er lige her. Strip tease. Esben! Ej, det er bare klamt det her. Nej! Hallo, ikke tag min fucking... Du tog min fucking zombie. Andreas, kom nu! Den lukker! Den lukker! Hold nu kæft! Oliver, du står bare oppe ad den her dør der. Vi skal nok beskytte dig. Godt beskyttet. Lad os starte runden. What the fuck? Nu er jeg nede! Godt beskyttet! Godt beskyttet! Vi skal nok beskytte dig. Du ser bare til, hvis du skal med ned i rum. Det kommer vi lige ud, ikke? Det siger du hver gang. Hey, jeg fik den! Jeg fik den sidste! Jeg fik den! Så var det den der versus wave. Nu kom den hen til mig. Jeg har været ude 3 gange allerede. Jeg fik den pansersoldat. What the fuck? Grimmer! Ham! Min hedder Graharu Raham Amarok. Så er sikkert Griffin får Nej! Crown. Andreas, har du den? Nå ja, du prøver. Oh shit! Oh fuck, du er en held. Den er bare god. Ah! Den der. Hey. Prøv lige at høre. Okay. Kan I også høre det? Okay. Kan I høre fuglene? Hvorfor spørger alle, kan I høre fugle? Fordi du fatter det. Han har fatter det. Og hvis du er i samme rum som folk, så skal du sige, kan I også stå popcorn? Hvad? Og nu kommer store bøffer. Nu kommer der store bøffer. Prøv på. Se så på... Kristus! Tidsmagi! Hvor er du henne? Kom op til Teslaen. Kom op. Op til Teslaen. Okay. Noget af det. Du fik den, Oliver. Fedt. Nice. Jeg sætter din radio i gang. Jeg kom i tiden. Jeg rejste i tiden. Nice. Okay. For hav. Og der står hvor stadig han er på mappet, det er mega fedt. Han er inde i... LOL, Oliver, du er inde i et andet rum, der er lige ved siden. Jeg kunne ikke finde plungeren. Fuck noget lort. Hvorfor kunne jeg ikke finde den? LOL, stamina koster kun 2k på der map. Det har jeg godt i alle maps. Nej, koster den ikke 3 på... Nej. Undskyld. Det er fandme ikke i orden. Der var mig og den. Vi ligger lige... Der er bogmeister, ja. Hvor der er en wunderfish. Den er der, hvor Oliver han skulle lande bilen i Fireface. Jeg dør. Phoenix op. Phoenix op nu. Nej, 2 sek, nej. Eller Har jo. gjort det. Ja, Phoenix op, ja. Nej, nu dør jeg igen. Oh shit. Det var mega dumt tidspunkt af mig lige at pack a punch. Starten af nu. Yeah. Ja. Look at this. Look at this. It's a beautiful. I can't even know my god. Det er egentlig fint nok, at vi lige har været med og bare lige klare sådan, okay, nu når vi filmer. Jeg bruger den. Nice! Oh my Jeg fik mule kick! fucking god. Og så døde Oliver. Det er altså lort, og det er ham, der filmer med. Tak. Den døde! Jeg har ikke nogen gun.
Jo, nu har jeg. Sådan noget, der skal have sådan noget der. Og ghost grenade. Ah, kat. Nej, jeg røg ned. Er der ikke en anden Phoenix? Nej. Nej. Men jeg har Ragnarok. Så dø dernede. Der er en mere. Der er en mere. Den er god. Firewolf, jeg Ja. klarer mig. Shit. Nej, ikke igen. Ikke igen! Hvorfor dør jeg hver gang jeg packer puncher? Please! Help me! Du tager ham. Åh, jeg kan ikke tage ham. Hvorfor kan jeg ikke? Nå, Fucking mistede min jeg tror gun. jeg. Ja. Forsvandt de gun. Ja, I var for langsomme. Ej, jeg går med. Det kommer ikke til at gå der. Fuck, jeg så bare lige Daniel fløj i luft. Fuck, nu er I i går kun efter mig, bare fordi jeg kan chokke. Gå nu væk, din fede fucking faggot. Skal jeg klippe det her ud, hvor jeg kan se, at Andreas, han er død 7 gange. Nej! Alle siger nej! Nej, jeg gider ikke dø nu! Nej! Nu må du stoppe! Jeg gider ikke dø hele tiden! Henne? I start, jeg har lige købt quick revive, og så dør jeg. Jeg har dem alle her. Ja, Andreas, prøv lige Jamen, at var det sådan det, du fik den ud for Olivers rum? Jeg har Oliver. Ja, det kan jeg. Nej! Har du? Ja, du har en I ben. got you! Rulle. Det er ikke et godt sted at være det her, det siger jeg bare. Vi skal bare lige passe på, at jeg har aktiveret en fælde og blevet... Nej! Nede Undercraft. Okay. Går jeg op og køber den. Oliver, nu er vi døde lige med Ja, ikke mere. Nu døde jeg lidt flere gange. Fuck, hvor er det træls, mand. Hvis du dør en gang, så kommer du i sådan en dårlig cirkel, hvor du bare dør hele tiden. Jeg har ingen penge lige pludselig, for jeg har brugt dem alle sammen på purse og pisse og papir. Det kommer godt. Ja, jeg ved ikke. Den fik jeg også i det her game. Nej! Du har sådan en bad mojo lige nu. Ja, det er helt vildt. Jeg gider fandme ikke engang spille mere. Tak. Det er okay. Jeg er den eneste, der har spillet lore. Ja, nu dør jeg fucking igen. Ja, hvad fanden skal man gøre? Jeg hjælper mig med, ja. Jeg prøver at hjælpe mig selv. Okay. Okay, jeg kommer. Der er 2. Nu kommer helten. Og redder hele holdet. Oh shit, helten dør. Tusind tak fordi I så med, venner. Vi ses til en anden zombie video. Så må I have det Rigtig godt. rigtig godt. I må have det rigtig godt. Skal jeg egentlig også putte et XD bag ved mig? Nej. Det burde Hvorfor? du ikke. Hvorfor? Det var bøsset, hvis du også efteraber. Okay. Jamen, så efter jeg putter ikke et XD frem, eller bag mig hedder det.